Claus Asmussen og Bosse Hall Christensen leverer den originale Shubidua-sound i deres orkester Shubi og Not Shubi. Kan du huske, da vi lavede denne her, Claus? Nej, for jeg hedder Carsten. Hvad laver du her? Jamen, jeg er jo forsanger i jeres orkester. Nå, for fanden ja. Jamen, så skal du også med rundt i landet med vores show. Ja, det skal jeg. Shubi og Not Shubi spiller original Shubidua over hele landet. Og vi lyder fuldstændig som dengang. Og husk, vi er de eneste Shubidadur. Shubi og Not Shubi spiller stor dobbeltkoncert med The Spacemakers søndag den 6. november kl. 15 på Posten i Odense. Rock and roll og original Shubidua.